Hjertelig velkommen til afsnit 2 af Sladderministeriet. Mit navn er Niklas, jeg er igen vært, og vi skal snakke om en masse spændende ting. Til det har jeg fået to rigtig flotte fyre over, Lenny og Gustav. Hvis I ikke kommer med? Jo, selvfølgelig vil vi det. Hvordan har I det? Jeg har det fandme godt. Jeg har det også godt. Jeg har det fantastisk. Det er jo en gammel reality-rev, og så en ny upcoming. Ny upcoming. Ja. Er der potentiale her? Det er der, det synes jeg ikke. Han er charmerende, ikke? Og han smiler flot, og damerne kan godt lide ham. Det er det vigtigste, ikke? Så der bliver slidt meget dernede i den øverste midterste etage. Det er fandme. Den er for den bedste. Den er for den bedste. Du er så god, mand. Vi skal jo vente en masse ting. Ja. Vi skal først snakke lidt om den nye sæson af Paradise. Ja. Der er du med. Ja. Vi er jo et godt stykke ind allerede. Og vi er ved at være... Du er der stadig. Jeg er der stadig, indtil Du er der videre. stadig fast. Ja, lige præcis. Ja, for helvede. Jeg er lidt, det går sådan lige op og ned lige nu. Ja. Men jeg skal lige finde min plads. Hvordan er det at se sig selv på tv? Sådan? Hold kæft, det er mærkeligt. Men man er ved at vende sig til det nu, ikke? Det er fedt, det er fucking sjovt. Ja. Vender man sig til at høre sin egen stemme og sådan noget? Nej, det gør man bare ikke. Det synes jeg ikke. Man lyder anderledes og sådan noget. Og så er det sjovt at høre alle de andre samtaler og bag om ryggen. Og... Ja. Hvordan, da I kommer ind, der ved I jo ikke, at det er et nyt koncept. I ved jo ikke, at det er enkeltmandsseng og et helt nyt spil og ikke på den ændring i stolene og sådan noget. Vi fik lidt at vide omkring nye koncepter og sådan lidt, men slet ikke i den dur her. Slet ikke. Så kæmpe surprise, når vi står der første dag. Ja. Jeg havde forventet den anden bil, det var fuldt med tøser. Det var så fyldt med drenge i stedet for, ikke? Så kan det gå. Lenny, hvad tænkte du, da du første gang hørte det der nye koncept, og man skal være en god kammerat, og man skal ikke stikke folk i ryggen? Det er godt, du ikke er med, kan man sige. Ja, det kan jeg jo ikke. Det har jeg ikke kunne holde sig. Altså, jeg er meget skeptisk med det, ikke? Fordi jeg kan jo godt lide det der med, at der er det der spil med, at alt det der drama, og man lyver og alle de ting. Og det er jo også fedt, når tingene de vender sig mod en. Det er jo også, fordi så skal man kæmpe sig ud af, og lige pludselig skal man finde ud af, hvorfor fanden render de to rundt og snakker sammen. Han plejer sgu da at snakke med mig, og hvad foregår der og sådan noget. Så bliver man paranoid, og så ender det med, at man lige pludselig går efter ens egen, der faktisk er på hold med en, ikke? Men det er der jo ikke så meget af der. Nu er det jo sådan noget med, at man skal kæmpe om stole og sådan noget, ikke? Og det var sådan, altså det Rikke, hun heller ikke er værd, det synes jeg jo heller ikke er særlig fedt. Nej. Men det er fordi Rikke, hun er bare... Der er jo ikke nogen i Danmark, der ser bedre ud end Rikke i en kjole. Og det er selvom man er ved at ryge ud, og man er totalt spænding på, så når hun kommer ned, så ligesom... Det skulle være dig, Philip i en kjole, ikke? Philip i en kjole kan også, når han er for muskuløs. Ja. Men Gustav, hvordan har sådan reaktionen været? Der er jo tækket lidt følgere ind. Det er ikke ligesom dengang Lenny var med, hvor man bare skulle sige mig med i Paradise, så fik man 50.000. Så fik man kraftet med 50. Fantastisk. 10.000 følgere om ugen eller sådan noget. Men hvordan har reaktionen været? Det er skide god. Det er jo fuldstændig vanvittigt at være i byen nu og være ude. Minglemand, altså det er jo mærkeligt at lige pludselig blive genkendt på gaden og i toget og altså fuldstændig underligt, men nyder det. Og damerne vil have en? Det begynder da at tjekke lidt af, skal jeg nok indrømme. Men kæft, du knipper helt. Ej, det gør han ikke. Stadig single. Jeg er stadig single og good guy. Ja. Skal man være det? Ja, det skal man. Skal være lidt gentle. Hvad siger mor og far egentlig også til at se? De vil ikke snakke til mig de første 24 timer. Men så derefter, så fik jeg lige nævnt, hvor god jeg har været og sådan noget. Så kørte den pænt ind. Ja. Så der var ikke så meget at rafle om derefter. Det kender du også godt, det der med, at man måske ikke sidder de mest stolte derhjemme. Jamen, jeg har sgu heller aldrig rigtig været stolt af dem, så... Ej, det er... Ja, min mor var sådan, hun synes det er fedt. Hun elsker det der med, at jeg lever livet og fucker op nogle gange og sådan noget der, og sådan er det. Hun er kæmpe fan af mig, så det var hun også før. Så hun er sgu ligeglad, hvordan det er. Så det synes jeg, min mor har aldrig set Paradise, synes jeg. Så kun lige hvis der er vise nogle små klip eller sådan noget. Men hun er ikke TV3, og det kører ikke på TV3 med. Nej, det er det. Hun har nettet, men hun spiller på spilmaskiner, tror jeg. Men nu får man den fulde opbakning hjemmefra, så det er jo fantastisk. Hvordan i forhold til den kritik, der har været, det har der været meget før. Jeg ser også stadig folk, der er kritiske over for det nye koncept og sådan noget der. Hvordan forholder du til det? Jeg forstår det egentlig godt, i princippet. Jeg tror, de er lige så skræmte, som vi var den første dag, da vi så... Men det er jo noget andet, når vi har været der og oplevet det. Men jeg synes, folk de ligesom skal lade være med at sige noget, hvis det er, at de har noget at sige. Skriv det indbyrdes til sine venner, men offentligt, og der kommer seriøst nogle voldsomme gange imellem. Men det er bare med den ene kendt til. Ja. Det må man. Hvad siger du, Lene? Du sagde til mig før, at du har set et par afsnit og sådan noget. Kan du følge den kritik, som folk har af det nye koncept? Altså, jeg så de første 3 afsnit, ikke? Og så den her sidste uge, der har jeg bare haft pisse travlt. Ellers så følger jeg med også, fordi Gustav han er med. Ellers så vil jeg ikke have set. Det tror jeg sgu ikke. Men det er ikke på grund af selve konceptet i det hele. Det er bare sådan, jeg fandme ikke set Paradise, siden jeg selv var med. Fordi jeg sidder sådan, så får jeg sådan... Idiot, det er så fucking åbenlyst. Jeg bliver helt sur over sådan, når folk de tænker anderledes, end jeg selv gør. Det kan gøre sgu.
Men altså, jeg synes konceptet er sådan... Altså, Det er ligesom hvis man sidder og ser en fodboldkamp, ikke? Og siger, hvor er afleverer du ikke bare ind i midten? Den har sparket ind, din idiot. Det er sådan noget, du bliver betalt for det der, du kan ikke engang lægge et indlæg. Men det er sådan noget, men der tænkte jeg også sådan, altså, der manglede lige et eller andet sådan de 3 første afsnit. Sådan, ikke? Altså, det der med en ordentlig smadderfest første aften, den synes jeg, den skulle have, altså det skulle der have været, ikke? Sådan, hvor folk bare får lyst. I får generelt ikke så meget alkohol, gør I det? Ikke som vi har, altså ikke som der er blevet gjort før. Heller ikke... Vi er der blevet tipsy derinde, det skal vi slet ikke komme ud af. Men det er ikke ligesom de gamle dage. Er der rigtig vildt, det her? Sindssygt. Jeg er stadig tømmermand for den gang. Vi har et andet emne, som i Sladderministeriet, det er altid sådan ugens store historie inden for reality. Det behøver ikke være om dem, der er nødvendigvis. Vi kan ikke komme udenom Fie Laursen er blevet mor. Nej. Din gode gamle veninde, Lenny. Er hun ikke mere din veninde? Det går sådan lidt op og ned, tror jeg. Jeg savner hende sgu. Ja. Man kan også se, at I har jo haft et tæt og nært forhold, ikke? Altså, ja. Der tjekker I ind sammen på Paradise. Det er rigtigt, det kan jeg godt huske. Hvordan er dit og Fies forhold i dag? Jamen, vi taler ikke sammen. Du må gerne få det med hjem, hvis det vil jeg sgu gerne. Jeg tror, jeg lige at spiller med dem. Må jeg få det? Ej, vi taler ikke sammen mere. Altså, det er jo ikke fordi, der nogensinde har været sådan noget rigtigt negativt med mig. Fordi jeg har altid sådan der, ærligt været vild med hende sådan der på enehåndagtigt. Der synes jeg, hun har været mega cool, og vi har haft det sygt grineren og sådan noget. Men så var der lige pludselig, da hun åbnede den der OnlyFans, så sender jeg en talebesked til hende, hvor der er fuld i byen, og så siger jeg et eller andet, nu tager du der kraft op og sammen og samler de ben, eller et eller andet sådan der. Ellers så slår jeg dig sgu ihjel, og det siger jo alle folk, der kender mig, de ved det er for sjov. Så har hun åbenbart taget det klip der, og så lagt det ud på medierne, sådan, som om, at jeg troede hende på livet, hvis det var hun. Ja, der kom lidt af en sag ud af det. Der var sådan, hallo Kælling, du ved, det er en fucking joke, vi har samme humoragt, ikke? Men så er det fordi, så hun lige manglede et eller andet, og så ville hun lige hænge mig ud på den, og så blev jeg bare sådan, nogle mennesker gider jeg slet ikke bruge tid på. Det synes jeg var så mærkeligt, ikke? Hvis du nu sidder derude og tænker, hold kæft, hvor vil jeg gerne eje et par af Fie Laursens trusser, så kan du swipe op lige her. Så kommer der altså ind på Todaters, der sker alle mulige spændende ting. Men det der er det allerfedeste, ikke? Det er sgu, at man kan købe Fie Laursens trusser, er det ikke? Swipe op her! Det er så stærkt. Det er en stærk reklame. Det er en kæmpe stærk reklame, det der jo. Hold da kæft. Men det er også fordi, jeg tænkte, altså den der reklame, den kan jeg godt lande. Fordi de skrev til mig et eller andet fuldstændig hjernedødt beløb, jeg ville få, bare lige for at lave en story eller to, ikke? Og så tænkte jeg bare, okay, hvordan kan man twiste det her? Så skriver de, Fie Laursen sælger jo sine trusser derinde, du gør jo noget med det, ikke? Så tænkte jeg, okay, hvis jeg laver det her, og så skriver sådan der, eller siger, at Fie Laursen sælger sine trusser, selvom jeg skriver reklame, så tror folk vel ikke, det er en reklame. Det tænkte jeg jo, ikke? Ja. Du fik aldrig selv et par? Jeg fik aldrig selv et par. Nej. Men jeg tror sgu heller ikke, jeg vil have det. Gustav, har du lært noget af din gode kammerat her? I forhold til, hvilke reklamer man skal lave, hvilke man ikke skal lave? Fuldstændig. Jeg får sgu dagligt sådan nogle fif en gang imellem, og lige hvordan og hvorledes jeg lige skal håndtere de der reklamer, men jeg må jo lytte efter min lærermand her. Ja, jeg er en professionel. Ja. Du er i hvert fald rutineret. Jeg har lavet så mange reklamer, altså, men det er jo sådan noget der, det er jo sjovt. Det er jo sådan også, at okay, hvis folk ikke kan se det sjove i, at jeg laver sådan en reklame, de kan jo se, at jeg ikke har, altså jeg har jo ikke hjertet med i det der. Det var jo stadig for en sugar dating side, Lenny. Det var for en sugar dating side, det står jeg ved. Det var, og Fie Laursen endte jo en stor shitstorm, du endte lidt mindre. Ja, det er fordi, hun var ude at blive slagtet der samtidig, ja, det gjorde hun. Og hendes netværk var langt større end mit, ikke? Ja, der var der lidt flere derude efter hende. Så det var perfekt timing, at jeg lige kom der, det snød mig lige sådan der lidt i skyggen. Men i forhold til reklamer og sådan noget, der Fie har jo været ude at sige, under sin graviditet, før hun blev gravid, at hun ikke vil bruge sin søn, Matteo. Hun vil nærmest ikke vise ham på Instagram. Nej. Hun vil heller ikke bruge ham i kommercielle sammenhænge. Det er der blevet lavet lidt om på. Jeg skal huske at sige herinde, at vi her på Serie har prøvet i mange dage at få kontakt til Fie og høre, om hun vil svare på nogle af de spørgsmål, vi har. Også om det her kommercielle med, hvordan hun bruger sit barn som reklamesøjle. Hun er ikke vendt tilbage på vores mange henvendelser, så vi ikke kunne få hendes svar. Men hvad tænker I om, at en stor dansk influencer bruger sit barn på den her måde til virkelig at skåle penge ind? Ærligt talt har jeg sgu ikke rigtig fulgt med i Matteos liv, men hvis det er det, hun ligesom føler, at der ligesom skal til, så do your thing, men Matteos. Ja. Hvad tænker du, Lenny? Jamen, jeg tænker, at det er jo Fie Laursen. Ikke? Ja. Og det er jo reklamesøjlen af dem alle. Sådan der. Og hun ved jo også, hvordan man altså sådan der, får skubbet nogle store artikler frem i medierne og sådan noget. Ikke? Hun er jo en rutsjebane, så går det godt, så går det skidt, så går det godt, så går det skidt. Og i mange af tingene kan jeg godt
Jeg kan godt se det geniale i det, hun laver. Hun vil hele tiden få sit navn frem ved at gøre alle mulige ting. Hun siger det ene, gør det andet. Og der kan jeg godt følge det der, men altså, i min verden, der har hun sgu brug for hjælp. Hun er jo, jeg tror ikke selv, hun har nogen selvkontrol, eller sådan, jeg ved, hvad fanden det er, hun laver. Og der burde være nogen, der tog hånd om hende. Fordi hun er jo sindssyg. Lad os bare, det er hun. Niklas. Det var lidt voldsomt at sige, måske. Jeg synes sindssygt er et pænt ord nu oppe i tiden. Der skal så mange ord. Men Lenny, kunne du selv... Jeg er selv sindssyg, det er derfor, jeg også ved, hun er det. Den dag du... Jeg har bare ikke nogen baby at reklamere med. Jamen, den dag du så får en baby at reklamere med. Så skal den eddermame bare have bandana på forsiden. Kan det? Nej, det tror jeg ikke. Jeg tror, jeg holder mig sådan der helt stille og roligt. Jeg ved det ikke. Altså, det er jo fint nok at vise sit barn frem, og man er stolt at se her. Og dem, som jeg der har fulgt ens liv på medierne også i mange år, som der er mange, der har fulgt hende, så vil de jo også gerne se babyen. Og der er jo sikkert mange, der også har skrevet til hende, lad os nu se. Ikke? Og så går hun, altså, jeg ved det ikke. Altså, hendes content, jeg følger ikke så meget med i, hvad fanden det er, hun laver. Nej, du har ikke subscribet på OnlyFans? Nej, ikke mit eget navn. Nej, jeg har faktisk ikke det der OnlyFans-lort. Jeg forstår det ikke rigtigt. Altså, jeg så et eller andet, en sløj video, hvor det var, hun prøvede at synge i en mikrofon, kan man godt kalde det sådan der. Hun kan ikke finde ud af det jo. Ja, du har også lavet en sang, Lenny. Det var altså heller ikke... Ja, men nu mente jeg, at hun lavede et blowjob på en eller anden på OnlyFans. Jeg så en video af, der gik viralt. Og det kan jo ikke noget. Der mistede jeg helt der ting. Apropos blowjob, skulle jeg til at sige. Vi skal ned til noget... vi skal ned til vores throwback-setting hernede. Vi har 3 klip her, som viser din udvikling gennem tiden. Så jeg tænker bare, vi tager det første her. Det er fra din første sæson af Paradise. Ja. Du er lige tjekket ind. Jamen, min type, det er en mørkhåret pige med nogle store saftige lår og en stor numse og nogle kæmpe bryster. Ja, det er min type. Du kan godt lide saftige lår. Ja, det kan jeg godt. Sådan nogle tennislår, sådan nogle store tennislår, det er lige mig. Samt Brits. Det er helt sygt. Den der frisyre der, den var jo helt altså ikke, fordi det her det er meget bedre, men altså. Ej, jeg ved ikke, jeg ved ikke, hvordan fanden jeg kom med. Hvad har de tænkt på? Det er jo en ø. Det er en ø, du har på hovedet. Det er en ægte ø, det der. Det syge er, at det her pandehår, det hænger ud over. Det er kun denne her. Den er hentet, ikke? Den er helt hentet. Ja. Det er sygt. Hvad tænker du om den fyr her, der stod der? Jamen, han var klar. Han havde fandme, jeg var lige kommet ud af alle mulige tossede forhold, og nu tanket til noget ferie og nogle nye oplevelser og sådan noget. Jeg kan godt huske, at jeg havde totalt gejsten dengang. Jeg var helt oppe at køre. Ja. Så nu bliver jeg sgu kendt. Nu kommer der damer, du. Og hvor længe har I kendt hinanden? I to? Også? Næsten lige faktisk, ja, de sidste par måneder, ja. Men, så du så Lenny på tv dengang? Det kan du lige tro, ja. Kæmpe chef. Kæmpe chef, og jeg har kæft for ting, jeg bare om 4 år. Og så du mig virkelig og tænkte, er du ikke højere? Fanden Du var inde på noget blowjob herovre, Lenny. Jeg tænker lige, vi tager det næste, fordi det har nemlig også lidt med noget blowjob at gøre. Hvad var det? Du skrev noget til mig den anden dag, du ville gøre, hvis du vandt. Jeg vil gerne sige en ting. Jeg skylder Emilie her et kæmpe stort blowjob. Og det har jeg tænkt mig at fuldføre. Når jeg lover noget, så gør jeg det. Det ved jeg så ikke, om jeg vil klare, Lenny. Nej, stop. For helvede, hvad laver jeg? Stop. I vil sige i hovedet. Han er den bedste. Hvis jeg skal klippe nogen, så skal det være Emil. Og det skal være i aften! Nej, det... Kys på kind! Sådan, vi holder reality awards! Den gode gamle Emil. Han er for satan. Altså, vi har jo joket totalt meget, ikke? Han vil jo virkelig, han vil gerne noget. Hvis jeg skrev til Emil, så er det nu. Så var de bukser fløjet af, så han kom i løbet. Men jeg har ikke fuldført det blowjob. Men det er jo det er også en mand, du har lige vundet årets mandlige deltager til Reality Awards, en stor pris. Ja. Men det er også en mand, der godt kan lide at feste her, ikke? Jeg var sindssygt, mand. Jeg var helt flyvende. Der var knald på den gang. Det er både du og Tyrker på den video der. Ja. Jeg ved ikke, hvor flyvende Tyrker, om han kun har drukket, men jeg var... Ja. Jeg kom jo ikke op til og fik den... var det ikke der, hvor jeg var på toilettet? Jo, det var. Det var der, ikke? Jo. Ja. Da jeg vandt årets mandlige, der stod jeg ude på toilettet. Det kan jo smutte. Kæmpe idiot, jo. Kæmpe idiot. Hvordan... Og det var ikke for pis. Jeg var lidt i tvivl. Jeg var så langt væk. Hvordan, når du ser det her, er du sådan... florer du dig lidt, eller hvad man kan sige? Altså alt det der skrigeri og sådan noget, der jeg råbte og skreg hele tiden, da jeg var fuld, ikke? Nu er det noget tid siden, jeg har haft drukket, men jeg råber meget. Det gør jeg sgu. Og det er også sådan, fordi jeg ved ikke, om jeg ikke er blevet hørt som barn eller et eller andet. Det er noget, der går igen, sådan der ligesom... Hallo?
hallo. Så skriger jeg bare sindssygt. Altså, jeg vil gerne have opmærksomhed, når jeg lige har noget at sige. Gustav, er du glad for, at du har lært Lenny at kende, når han har været faldet lidt mere ned? Skal jeg være, jamen, så må jeg være ærlig. Ja. Han er sgu... Men han savner også en ro. Ja, jo. Altså, når først det er stjerneboksning, så tror jeg sgu også, vi skal have en lille bytur. Ja, det skal vi. Altså, det er helt sikkert. Den aften, der går vi amok. Ja. Vi har et sidste klip af Lenny. Det er rimelig nyt, ud fra Vi elsker 90'erne. Jeg drikker ikke mere, sådan at vi er på Antabus, så... Er du på Antabus? Ja, det bliver nødt til, fordi ellers så sommeren og solen, den begynder at komme. Weekenderne, alle mine kammerater drikker og fester og sådan. Den eneste måde, jeg kunne komme ud af det var, at jeg tænkte, så må jeg fucking få noget Antabus, så det gør jeg. Hvor lang tid har du været på det? I snart 3 uger. Og hvordan går det med det? Det går fantastisk. Altså, jeg ville ønske, at jeg godt kunne drikke i dag, men det kan jeg ikke. Du er stadig på Antibus? Ja, Hvordan går det? det går fint. Det går rigtig godt. Altså, jeg har lige haft sådan der 3-4 dage, nu de sidste dage faktisk, hvor det var, jeg havde lyst til at tage noget lige drikke en øl, ikke? Men så, det kan man jo ikke. Men det er vel også en stor beslutning, en stor omvæltning? Ja, men det er både for mig selv, også for lige indtil jeg har noget selvkontrol. Fordi den har jeg aldrig haft. Og jeg tænkte, at den eneste måde, at jeg kan lære min hjerne det på, det er jo, at til at starte med, at jeg slet ikke kan det, ikke? Fordi så kan det være, det sådan der, at livet sidder fast, ikke? Altså, at man kun lige godt kan nøjes med et par øl, bare lige sådan der for at sætte... Det er ligesom, da det var for ludoman, bare lige spille lidt. Ja. En lille odds-kupon en gang imellem, det er rigeligt, ikke? Man behøver ikke hver dag. Og det her, det er det samme. Hvis jeg bare kan nøjes med at bare lige drikke et par øl en gang imellem, så er det perfekt. Men lige nu, der kan jeg ikke, for lige snart jeg bliver halvfuld, og det gør jeg hurtigt, så skal jeg have flere. Ja. Gustav, hvordan håndterer man det som kammerat, når man har en god ven, som er afholdsmand lige nu, og ikke kan drikke bare ligesom du kan? Det er fandme svært, fordi at, normalt har jeg en kammerat, der er kørekort og kan køre os i byen så, men det har man sgu ikke her. Ja. Men det er... Jeg kan godt køre bil. Bare automatgear. Ej, det er sgu rart at se, at Lenny også skal have den stille og rolige side. Ja. Din kære Sofie, hun må vel også være glad for, at der kommer lidt mere ro på dig? Ja, det sætter også lidt ro på hende, og hun ved, at jeg er der i weekenderne, og jeg slapper lidt af og gør nogle fornuftige ting. Og du sidder ikke et eller andet snuskested og... Med patienterne nede og bare drikker med stangstiv og hører Post Malone, det er slut. Det er slut? Det er sgu også fornuftigt, Lenny. Det er fandme stærkt. Ja. Vi skal spille noget, jeg har aldrig. Der er 5 spørgsmål. Fedt. De 3 her i midten, det er nogle, vi har udvalgt. Og så de 2 herude, det er henholdsvis Marco Harry og Bianca fra X on the Beach. Der skrev dem i sidste uge. Jeg kan ikke huske, hvad der står. Men må ikke, de er rimelig griner. Marco er nok et eller andet. Ja. Skal jeg ikke bare lige trække spørgsmål, så kan jeg læse højt, så kan I bare vise dem. Jeg har aldrig gjort noget, jeg fortryder for penge. For penge? Jeg har aldrig gjort noget, jeg fortryder for penge. 3, 2, 1, gør. Lenny. Okay. Hvad fanden er du? Der er mange ting. Der må være nogle gode reklamer her. Ja, præcis. Hvad er den dummeste, du har lavet? Jamen, det er jo kviklånsreklame, så det er den, der gav mest omtale. Men den gjorde også, at jeg fik lov at møde Huxi Bak og komme i Godaften Danmark og møde Jes Dorf og sådan noget. Det kan også noget. Det kan sgu meget, men der har været reklamer. Reklamerne er jo noget lort. Ja. Der sælger man lidt sig selv, ikke? Ja, det gør man. Der bliver man lidt luder. Der bliver hvad man ikke skal gøre. Lige nøjagtigt. Det kunne være sådan, at du skulle lære mig. Ja, du skal bare se. Bare gå ind og så på Google, tryk Lenny Pihl Christen, så ser du alt, hvad du ikke skal lave. Okay. Skal vi tage et af dem, som de har skrevet? Ja, det er vi. Det er Marco, den her. Jeg har aldrig været sammen med en, der er plus 20 år ældre end mig selv. Opvendigt. Husk. Og det er jo for den dag, det sker. Ja. Det tror jeg ikke, jeg har. Nej. Skal vi måske 30? Ja. Nej, jeg tror mere, det var sådan noget 15. Det tror jeg ikke. No. Du er ikke til de ældre? Vi havde lige en, der var 13 år ældre, tror jeg på et tidspunkt. 14. Jeg synes bare 20 år, det er meget. Det er sådan lige... Altså, du er også, hvis der ikke skal 20 år ældre end dig, så er det nærmest på pension. Ja. Da jeg var 21, der var jeg sammen med en. Men jeg kan ikke huske, hvor gammel hun var. Nej. Nå, omkring de 40. Ja, det tror jeg. Jeg tror, hun har været 39. Eller, så har hun været 39 eller også 42. Kan det noget? Det kan også noget. Det kunne jeg ved ikke. Jeg var fucking stiv, mand. Ja, selvfølgelig var det kunne ingenting, tror jeg. Skal vi tage en herfra? Okay. Den her, det er jeg sikker på, at du har den. Jeg har aldrig haft sex med en fan. Det tror jeg nok. Ja, selvfølgelig har du det. Ja, det har jeg. På diverse barjobs. Men jeg ville ønske, at de ikke var fans, så det bare fordi, det bare var mig. Ja, du bare var... Det er ikke fordi, du har snydt nogen for 500.000? Nej, det har jeg. Ja, det har du. Det er sgu ikke være derfor, at de... Det skulle heller ikke være første gang, det var sket. Nej,
Ej, jo, man har da været sammen med nogle piger, der har været sådan der lidt ekstra. Ikke? Ja. Men det var også en del af det. Er det noget, du drømmer om, Gustav, der kan falde lidt af på grund af Paradise? Jeg siger aldrig, men altså... jeg har ikke lige fået den der mulighed nu, hvor man tænker, det er en fan, det der. Nej. Det er veninderne, der er nok mere på nu. Det kommer. Der kommer mange forskellige tilbud. Skal vi nappe... Mine forældre er på ferie, og sådan noget. Min veninde skal sove i vores hus. Jeg skal lige spørge, om det er okay. Jeg skal lige spørge, om det er okay. Vores første gang, du er så. Det er jo rigtigt. Okay, det er Bianca, der har lavet den. Godt. Den falder lidt i snor med noget af det, vi har snakket om. Okay. Jeg har aldrig fortrudt en reklame, jeg har lavet på Insta. Så fuck, det var skrevet. Nej, det har jeg faktisk ikke. Det jeg står ved at lave. Det var gode penge. Jo, det har. Jeg har da startet mange. Der er masser af reklamer. Der er jo, men nogle gange så gør man det jo bare, det er det. Altså, så tænker man tænker bare om 24 timer, så det slutter, ikke? Så har man fået en ordentlig røgfuld penge for det. Jo, ja. Men jeg prøver at holde mig væk fra det nu, ikke? Jeg tænker lige, vi tager det sidste spørgsmål her. Fandt står der. Jeg har aldrig været i håndjern. Er det i soveværelset? Nej, det er det sgu ikke engang. Det er sgu politimanden. Nå, det... Det er mange år siden, ikke? Jo, i håndjern, det er det. Ja. De plejer bare at hive mig med. Tror jeg. Nej, det er, jeg har været i håndjern. De plejer bare at hive mig med. Det er som om det er jeg deres har været i håndjern flere gange, da jeg var yngre. Der var skyld. jeg kraftet med at sove tit i det situation. Kan jeg Det er også deres skyld, ja. Gustav, er det i soveværelset? Det er det. Ja. Ja, jeg har ikke prøvet noget med politi. Nej, Men- du er den gode dreng her. Jeg er den gode dreng her. Det er også men, nemt at være en god dreng med, at man er alene stående. Ja, der skal ikke så meget til. Nej, Ved tror, det, der er alle. det havde en fornøjelse at have med. Kan jeg ikke få jer til at skrive et spørgsmål det kan du lige tro. Det kan du lige tro. til næste uges, eller næste weekends gæster? Ja. Jeg ved ikke, hvem det bliver nu, men et eller andet griner, tænker jeg, I kan finde på, ikke? Yes, det gør vi. Tak for det, dreng. Og tusind tak, fordi I har set med derude. I kan se meget mere af Sladderministeriet på YouTube, hvor det første afsnit ligger. Så hop ind og se det, hvis I ikke allerede har gjort det. Eller selvfølgelig se og hør på Instagram. Hop ind på Se og Hør.dk for masser af lækre reality-nyheder. Blandt andet med de her to fyre sikkert. Så tusind tak, fordi I har set med, og fortsat god dag.